Hej, mit navn er Thøger Lyme, og i denne lille video vil jeg vise, hvordan du laver et simpelt IOC-projekt med et lampeudtag, som styres af et ur. IOC Visual er den applikation, som bruges til at programmere IOC-installationen til den ønskede funktionalitet. Med IOC Visual bygges den konfigurationsfil eller IOC-projekt, som fortæller IOC-systemet, hvilke produkter der indgår, og hvordan produkterne er forbundet sammen til funktionalitet i de færdige applikationer. Til venstre indsættes produkter efter deres placering eller tilhørsforhold. Til højre indsættes tilhørende funktionsblokke. Funktionsblokke indeholder funktionalitet til at udføre en bestemt applikation. Det kan være papirstyret lys, tyverialarm eller et ur. Produkterne forbindes til funktionsblokkene ved at trække forbindelser fra produkter til funktionsblokke og omvendt. Nu indsæt et lampeudtag, og det er et datalinjeprodukt, det vil sige et fortrådet produkt, lampeudtag. Og jeg skal så angive placering af hensyn til dokumentationen. Terrasse. Jeg kan indsætte en note. Jeg kan vælge en kabeltype, det er en treleder. Jeg kan give et kabelnummer, identifikationskode. Det er godt beskrevet i LK IOC-standarden, hvordan det gøres. Og jeg kan angive en lysgruppe. Endelig skal jeg konfigurere udgangen. Og her kan jeg igen angive en note, og jeg kan angive en ledningsfarve. Jeg kan vælge om systemet skal huske dens værdi i det tilfælde der kommer strømsvigt. Det vælger jeg således at lyset vil tænde med det samme efter et strømsvigt, hvis det var tændt i forvejen. Jeg skal vælge her hvilken datalinje jeg vil bruge. IOC-systemet har 16 datalinjer for udgangen. Det kan være 8 udgange. Jeg vælger så datalinje nummer 1 og udgang nummer 1. Så er den konfigureret. Vi kan se, at produktet her har en almindelig udgang, men det har også scenarie. Scenarie, det var et koncept, der blev indført i forbindelse med IOC Wireless. Scenarie blev indført for, at man med bare et wireless telegram kunne aktivere flere lampesteder på en enkelt gang. Det vil sige, at de enkelte produkter selv ved, hvad der skal ske, når de modtager det her telegram. For eksempel at gå til et bestemt lysniveau. Scenarierne her er så også blevet indført på de fortrådte produkter for at opnå en mere ensartet programmering. Over til højre, hvor vi har funktionaliteten. Vi har indsat en funktionsblok fra standardbiblioteket. Jeg tager et 7-dages ur med et tidspunkt. Og en funktionsblok er opdelt her med input, og man kan se, at det har en enkelt indgang her, og man kan se, hvad funktionen er på tooltippet, der bliver vist. Og her er funktionen så, at man kan skifte urets udgang manuelt. Det har en række udgange her. Udgangen direkte fra uret af, som er on, når uret er on, og off, når uret er off. Det har 2 udgange her, som giver impuls ved henholdsvis on og ved off af uret. Og ligeledes med scenarier, når uret går on, så bliver dette scenarie aktiveret, og når uret går off, bliver dette scenarie aktiveret. Endelig er der en gruppering for indstillinger med et tændtidspunkt og et sluttidspunkt for uret. Nu skal jeg oprette en forbindelse fra funktionsblokken
til produktet, og det gør jeg ved at trække fra udgangen til udgangen på lampeudtaget, og der bliver så oprettet et link imellem funktionsblokken og udgangen. Nu kan jeg starte en simulering og se om funktionaliteten er som jeg ønsker. Det gør jeg ved at gå op i simulering og sige start simulering, og jeg kan se at uret er tændt, og det er det fordi at klokken er mellem 8 og 1. Simuleringsklokken kommer her fra PC'en, og man kan se at det er klokken 11:45. Jeg kan så under simuleringen gå op og ændre tiden til at være for eksempel 09:50 om natten. Om nogle få sekunder vil uret så skifte, fordi at klokken så bliver 1. Jeg kan se at uret er gået off, og lampeudtaget er gået off. Jeg kan gå op på den manuelle indgang, markere indgangen og så trykke på mellemrumstasten for at skifte tilstand. Og jeg kan se at uret det så også skifter. Så nu er projektet faktisk klar til at blive sendt til IOC-controller.